Vi står lige i øjeblikket ude foran den gamle Tordenskjoldsgade skole, som nu bliver benyttet af ASV og andre. Blandt andet Ung i Fokus Horsens, som har noget kørende derinde. Vi går ind og besøger dem. Per, hvad er Ung i Fokus Horsens? Det er et lille fristed for nogle unge mellem 16 og 35 med særlige behov. Hvad kan I gøre for de unge her, og hvad kan de unge gøre her? Jamen altså, det er jo som sagt et fristed, hvor de unge de har mulighed for at gøre noget, som man ikke har i skoletiden. Det kan være bagning, det kan være at gå en tur, det kan være alt muligt, arrangementer og også en snak om livet. Jeg så lige på en af jeres sædler heroppe bagved, hvor der stod lidt om jeres aktiviteter. Hvad er dingelpølse for noget? Den har jeg opfundet. Ja, det er faktisk som gammel spejder, jeg har opfundet den. Man tager en pølse, og så binder man en snor i begge ender, og så laver man med en kniv en lille ris hen ad den, og binder op på en lille pind, og så sætter man den over et bål, og så når den vender vrangen ud, så er den færdig. Okay. I laver altså også sådan nogle udendørs aktiviteter heroppe? Ja. Vi har for eksempel været på sommerkoloni i Egebjerg. Og vi har også bunden af, eller indmaden af en vaskemaskine, som vi bruger som bål. Vi kan sætte i gården derude, hvor vi blandt andet laver dingelpølse. Og skumfiduser og alt muligt. I ser også film, har jeg set. Ja, vi har vores egen biograf. På fredag der holder vi faktisk gyseraften, hvor vi mødes klokken 5, og så ser vi to gyserfilm, og vi har også set en del danske film derinde. Rasmus, hvad er det, der er inde bag ved den dør her? Jamen, vi har vores biograf, hvor vi nogle gange ser film, og hvis vi har noget, hvis der er nogen, der engang med at tage en film med, de gerne vil vise i klubben, så så går vi herind. Noget, de selv har optaget? Ja, der er en film, som man har med hjemmefra, som man bare synes er god, de andre også kan se. Skal vi gå ind og kigge på det? Ja. Det er sørme, der er noget af en biograf, vi har her, hva'? Det ser jo helt vildt professionelt ud. Ja, men vi er også glade for vores biograf. Må I have gæster med heroppe, for eksempel? Ja, vi må gerne have gæster med. Så. Ja, er der plads til i hvert fald flere, end I er herinde, kan jeg se? Ja, det er der. Har I gæster med samtidig? Jamen, der er der en gang imellem, hvor vi har gæster med. Når vi har gyseraften, for eksempel, og vi har forskellige temaaftener, hvor vi ser film. Benjamin, hvad er du ved at lave her? Jeg er i gang med at lave mad. Det er hver dag, når vi møder her bliver Ung i Fokus. Så laver vi mad her, så vi kan få alle sammen. Så med resten af brødet og giver, så man kan sikre ud at smøre det. Er det sådan en opgave, der går på skift, eller hvad? Det er bare dem, der gider. Og så lave saft nogle gange. Og det gider du godt? Ja, i dag der gav jeg gerne. Det er da også lidt rart at hjælpe de andre. Ja. Det er dejligt med heroppe også. Ja. Han sagde, om jeg har været ordentligt, så sagde nej, og det må du da nej. Men der er noget med, at det er sådan lidt brugerstyret heroppe. Det er faktisk udelukkende brugerstyret. Vil det sige, at de unge selv finder ud af, hvad de vil lave og sådan noget? Altså det bestemmer vi på bestyrelsesmøder. Hvor det er kun de unge, der er i bestyrelsen. Og så laver vi aktivitetsplaner en måned frem. Og alle de andre brugere, de går til dem, der er med i bestyrelsen, for at få deres idéer med. Ja. Det her Ung i Fokus Horsens, det hører lidt ind under Sund By Horsens, gør det ikke det? Nej, det gør det ikke. Det hører ind under ASV. Men Sund By og ASV startede det i fællesskab, mener jeg. Og det var på foranledning af nogle af lærerne, der mente, at nogle af de unge havde brug for et sted, hvor de kunne gå hen og finde venner. Og nogen spiller kort med, men der får man også samtidig nogle gode snakker, mens man spiller kort og banker hinanden i kort. Og nogle gange, så kommer de bare heroppe og siger, aha, du skal lige med mig ud og ryge. Og så ser vi dem ikke mere den dag, men så har de en hyggelig dag.
Det hele det startede for 3 år siden. Hvor mange brugere har I sådan generelt? Det er meget forskelligt. Nogle gange kommer der 2, nogle gange kommer der 12, 13, 14 stykker. Det er ikke noget med, at man kommer fast hver gang, der er møde? Nej, vi sender en sms rundt dagen før, at vi har aktiviteter. Og så nogen melder tilbage, og nogen kommer bare. Men I har aktiviteter på faste dage? Vi har aktiviteter mandag, onsdag eftermiddag. Ja. Fra 1:30 til 5, cirka. I har løse tøjler? Det har de. Det er jo deres klub. Yes. Og de bestemmer selv, om de vil være her. Men vi har regler her. At man skal være ordentligt ved hinanden, og mobning og sådan noget, det godtager vi ikke. Ja, nu har vi jo hørt lidt om, at det hele heroppe, det er styret af brugerne. Og så er det jo, vi skal snakke med dig, Bettina, for du er jo hvad? Jamen, jeg er formand for klubben, eller for bestyrelsen. Det vil sige, det er mig sammen med dem, der så er bestyrelsen, der træffer beslutninger om, hvad der skal foregå de dage, der nu er klubdag. Det gør vi til bestyrelsesmøde. Det har vi den 19. oktober. Der har vi bestyrelsesmøde igen. Og der planlægger vi for oktober det, vi ikke har fået planlagt. Og så for november også. Og ellers så er det egentlig bare, at jeg har lidt ansvar i, om lige at sige til folk, at den der opførsel, den vil vi måske ikke lige have, og så snakke med bestyrelsen, hvis der kommer nogle forslag. Det lyder da fornuftigt. Opfører de sig pænt normalt? Ja, det gør de. Altså, vi driller hinanden, men det er kun i ren og skær sjov. Vi har ikke oplevet endnu, at der er nogen, der skulle sendes væk herfra, og det er også kun yderst sjældent, vi gør det. Det er meget sjældent, at vi når så langt, fordi normalt så plejer vi at sige, jamen, god opførsel, og så er vi også gode heroppe. Hvad så? Er det dig, der bestemmer, hvad de skal lave, eller er de unge selv med til at bestemme noget? De unge er selv med til at bestemme, og så kan det gå igennem bestyrelsen, de forslag, der kommer sådan lige op til bestyrelsesmødet, giver vi en rundspørg, hvor folk de kan skrive ned, hvad de gerne vil, og så tager vi det op til bestyrelsen, og så kommer bestyrelsen også med rigtig mange gode forslag. Hvor længe har du været med heroppe? I godt og vel et år, halvanden snart. Snart halvanden år. Og hvor længe bliver du ved? Indtil klubben ikke består længere. I hvert fald så længe jeg kan blive her, så bliver jeg her. Er der noget økonomi til at gøre noget for? Ikke ret meget. Nej. Det er det ikke. Så til de ting, der er udover. Og det kommer fra ASV, hvis det er? Nej, det kommer fra fonde, vi har søgt. Okay. Og fra paragraf 18-puljen gennem Sundby. Og det er din opgave så? Det er vores opgave. Per, han har været rigtig god til at hjælpe med at lave ansøgning. Okay. Jeg vil sige tusind tak, Alice. Hvordan kan det være, at du er heroppe, og du er også frivillig her? Ja. Jamen, jeg har gennem Sundby fundet Unge Fokus. Jeg er selv førtidspensionist og havde opdaget måske lidt sent, at jeg har ressourcer til det. Og vil egentlig gerne dele lidt ud af mine ressourcer og give de unge et smil. Ja. Det giver vel også dig noget at være blandt andre? Jo, jeg skulle lige til at sige, at det at være frivillig her, det er også at se de unge spire. For mig faktisk ufatteligt livsgivende. Og de er rigtig gode ved hinanden og taler pænt. Der er aldrig nogen, der hæver stemmen eller noget.